Så har du taget en dagbog med? Så har jeg taget en dagbog med. Ja, det kunne frygteligt. Vi godt tænke os. Ja, og husk nu på, hvad vi har haft sammen, inden jeg læste det her op for jer, ikke? Jamen, jeg fandt den med min veninde for ikke så længe siden, fordi jeg ryddede ud min mors kælder. Og så læser jeg ligesom noget af det for hende, hvor hun siger, hvorfor læser du ikke det op på scenen? Fordi der er lyd i mikrofonen, altså folk kan høre, hvad jeg siger. Men nu tager jeg et par, jeg har valgt to ud, ja. Som ligesom er highlights, ikke? Ej, jeg glæder mig. Ja. Det kan jeg mærke. Hvor gammel var du, undskyld? Jamen, jeg skrev den fra 90'erne, altså sådan fra 5. til 8. klasse. Okay. Ish, ikke? Lækker. Ja. Jeg gik på Sønderkaskolen i Hvidovre. Ja. Nå, kære dagbog. Jeg har fundet ud af, at min stedfar gemmer ulækker pornofilm under sengen. Ja. Føj, hvor er det klam. Jeg har set næsten dem alle sammen. Det er bare så ulækkert. Der er en kvinde, der har vildt meget hår mellem benene. Hvis min kommer til at se sådan ud, vil jeg hellere en tidsmand. Altså, jeg var også virkelig mærkelig barn. Jeg puttede blyant op i numsen og sådan noget, så jeg var helt... Det tror jeg, de fleste børn gør. Tror du det? Ja. Men du var igennem dem alle sammen for at se, at den også ulækker, at den også... Jamen, jeg var igennem dem alle sammen. Meget grundig research. Jamen, det er det, at det gik fra hinanden. På et tidspunkt, så flyttede han, og jeg kom til at savne de der pornofilm. Jeg synes også, det var lidt for low life, trods alt, at sige til min mor, hey, må ikke se noget porno, det plejede Stefan at gøre. Men jeg... ja, det kunne du godt lide. Ja, det kunne jeg godt lide. Nå, jamen, så har jeg en til. Det er min favorit. Folk synes ikke, det er særlig hyggeligt at høre om, men det... Nu læser vi lige. Nu glæder jeg mig endnu mere. Ja. Er nogen gange, der kan huske Harley Davidson gemasje? Ja. Det var en meget stram gemasje til jer, der ikke ved, der var bygget til alt andet i min krop. Men nu kommer en lille... Nu så er det. Kære dagbog, jeg har fået Harley Davidson gemasje som de andre piger. Jeanette og Camillas gemasje sidder altid meget stramt, så mine skulle også være meget små. De er flotte, men de kravler op i tiskolen. De er flotte. Det gør det ikke på de andre piger, synes jeg. Måske er jeg for tyk, eller også er min tiskone bare for tyk. Jeg forstår faktisk ikke, hvordan man kun kan være tyk på tiskonen. Jeg er lidt tyk på maven, ret tyk på lårene, men tiskonen er bare rigtig meget tyk. Altså, det er ikke sådan noget, man tænker over, at teenager går og fumler med, om de har en fed fjerbe. Altså, det er... Det kan godt være, der er nogle teenager herinde nu, der er meget lettet. Tænker jeg tror, jeg var den eneste, der havde en meget tyk tiskone. Ja, præcis. Det er det med at dele ud. Det er ikke sådan en kompliment, man kan give til nogen. Hvad Søren låner? Har du ikke tabt dig på fissen? Altså, det er... Wow. Ja. Det er også, ja. Undskyld, har du ikke tabt dig sindssygt meget på fissen? Ja, på fissen. Har du ikke? Ej, men det lyder da heller ikke rart. Nej, det var heller ikke rart. Det var skrækkeligt også ude at prøve tøj. Jeg døjer stadig med det, men nu... Må I leve med det? Derfor er jeg sort på, skal man ikke se det. Det er derfor, du sidder sådan der. Ja. Jeg blærer mig med den. Ja. Hvad sagde tøjsælgen, når du ved, kom ud af prøverummet? Så får jeg en fed fisse i det her? Ja, var jeg for fed fisse i det her? Giver den så meget skridtet, eller? Ja, det er frygteligt.